Vi er bare flokdyr. Front mod front, det er en provokation. Så det med lige at sætte sig lidt vinklet, i stedet for at sidde front mod front, og så er det bordet, der afgør, hvor langt vi sidder fra hinanden. Er det så uden for intimsfæren, eller er det faktisk helt inde i intimsfæren? Det afgør bordet. Du har et valg. Det her med, at kvinder, der gør mere ud af sig selv, og kvinder, der går med makeup, tjener flere penge. Hvordan lyder det i din verden? Giver det mening? Penge former vores valg, vores liv og vores frihed. Her taler vi om, hvordan kvinder tænker, tjener og bruger penge ærligt og uden filter. Mit navn er Anissa Gassep, og velkommen til Money Talks. Hej Pernille, og velkommen til. Tak skal du have. Hej Anissa. Hej Pernille, jeg har virkelig glædet mig til den her episode. Du er kropssprogekspert, og i dag skal vi tale om, hvordan kropssprog faktisk kan påvirke vores måde at forhandle på som kvinder. Ja. Så velkommen i studiet. Tak skal du have. Pernille, vil du lige introducere dig selv? Ja, det er jo et stort spørgsmål. Jeg hedder som sagt Pernille Slot, og jeg har de sidste 18, snart 20 år studeret, hvorfor vi mennesker vi gør, som vi gør. Ud fra de nonverbale signaler, vi omgiver os med, ansigtsudtryk, tonen, vores signaler fra kropssproget, rum, lys, farver, alle de her nonverbale signaler. For det er det, der går ind først, før vi bliver bevidste om, hvad det er, vi træffer beslutninger på. Okay. Og så hvis man har set dig før, og hvis man ser dig nu, så kan man måske også bemærke, at du har grønt tøj på. Ja. Også når man går ind på din Instagram, everything is green, og da jeg mødte dig i dag, så sagde jeg også til dig, the lady in green. Ja. Hvad er det med den her grønne farve? First of all, så er det det er en meget sød historie. Det er en farvekode fra min mor. Hun var pink, the lady in pink, og jeg var damen i grønt. Så min søn kunne lettere finde os inde i Tivoli. Så kunne man bare kigge efter noget grønt. Det var mor, og kigge efter noget pink. Der var mormor. Og laget over det er også, at det er en farve, som jeg bliver glad af. Og det er en farve, jeg har det godt i. Og den er nem at shoppe. Man kan se den på lang afstand. Og så ligger der også noget psykologi i den. Ja. Hvor vi sådan går mere dybdemæssigt. Okay, hvis vi går helt ind i der, hvor vi har vores power, der hvor vi står i vores essens, den har den her grønne for mig. Ikke armigrøn, ikke kiwigrøn, men den her græsgrønne. Græsgrønne. Ja, så okay. den giver mig simpelthen et løft energimæssigt. Okay, så det er både noget, der er bæredygtigt, og så er det måske også noget dollar green, så også noget omkring noget abundance og penge, og ja, også noget power i virkeligheden. Også noget power, og det er jo også go-signal, altså det er også det grønne signal, vi går på, og vi går efter den grønne lampe, og der er også noget håb i den. Ikke? Ej, det kan jeg lide. Perfekt. Super introduktion. Jamen, velkommen til. Tak skal du have. Jeg har lige fundet ud af, at min information er måske lidt outdated, fordi jeg troede, at når det er, vi kommunikerer, så er det 80% vores kropssprog, og 20% det, der faktisk kommer ud af vores mund. Men det er faktisk ikke engang rigtigt. Det er 85% plus minus 10%, siger vi, alt efter tilstand. Og så er der den her gamle klassiske model med 7% sprog, 35 toner og 55 kropssprog. Den er simpelthen den mest fejlciterede model ever. Så vi kan mere regne med, at det er primært de nonverbale signaler, vi tager ind først, før vi lytter på ordene. For vi kan reelt set ikke vide, hvad de 3 ord, mor og sur, betyder, før vi hører mors stemme, samtidig ser mors ansigtsudtryk og kropssproget. Så det er de nonverbale signaler, der giver vores ord betydning. Okay, og hvor er det så, det kommer fra det her? Hvorfor er det, at vi registrerer det nonverbale, før vi registrerer det verbale? Det stammer simpelthen helt tilbage fra, da vi var skabt som art. Altså, da vi gik rundt på 4 poter. Der havde vi den nonverbale sprog. Der havde vi vores ansigtsudtryk, den abeart, der har flest, hvad kan man sige, enheder i flokken, har også det mest nøgne ansigt. Den abeart, der har mindst enheder i flokken, har mere pels i ansigtet. Så vi kan sige, at vi er den nøgne abe, for vi har ikke ret meget pels i ansigtet, så vi får lov til at se alle de her muskler, som kan kommunikere vores indre tilstand og vores følelser. Det viser vi i vores ansigt, og så kommer signalerne i kroppen, før vi begynder at lægge ord på dem. Interessant. Så det er simpelthen en urting, og den ligger helt nede i den gamle del af hjernen og rumler, inden den går op på bevidsthedsniveauet. Simpelthen? Ja. Okay. Og Money Talks handler om lønforhandling. Ja. Og mere specifikt kvinder og lønforhandling. Hvor meget spiller det nonverbale en rolle i en forhandling? Fordi tit, når vi forhandler, i hvert fald lønforhandling, så sidder vi jo face to face. Så vi kan jo se hinanden. Hvor meget spiller det nonverbale der? Og kropssproget?
Jeg vil jo sætte min gamle hat på, at det i hvert fald er over 85%. Okay. Fordi det er de nonverbale signaler, som indikerer, om du ejer dit værd. Din krop fortæller, hvad du selv synes, du er værd. Og det fortæller forhandlingspartnerne imellem, inden vi tager de bevidste indtryk ind, og inden vi begynder at lægge ord på. Vores ord er den seneste udvikling af vores kommunikationsværktøjskasse, og vi har faktisk kun haft ord de sidste 10% af vores tid på jorden. Så det er relativt lidt tid, vi har haft med ord, som rigtig meget forhandling går på. Det er de her ord, at hvem er bedst, og hvem kan byde højest, og så det bliver logisk. Men det er alt det nonverbale, der giver ordene betydning. Ja. Og når man kigger lidt på data, så viser dataen, at kvinder tjener mindre end mænd. De seneste tal er 12,9% mindre. Og det er egentlig ret lavt sat, vil jeg sige, i forhold til, når jeg kigger på mit arbejde, og mange af de kvinder, jeg har hjulpet med lønstigninger, der kan jeg se en langt højere, kan man sige, et langt større gap. Og det skyldes selvfølgelig også nogle forskellige strukturelle ting. Kvinder oplever, at de får pushback tidligere i en forhandling, end mænd for eksempel gør. Kvinder får i langt højere grad et nej i forhold til mændene. Så når vi kigger, og når vi tænker på en lønforhandlingssituation, hvordan er det, at kvinder bliver påvirket i en lønforhandlingssituation? Og hvad er det for nogle kropssignaler, kvinder typisk har, som måske kan hæmme deres lønforhandling? Vi bliver nødt til at kigge ned i gearkassen. Altså, vi bliver nødt til at kigge ned i maskinrummet først, fordi der er forskel på os som art. Der er hannen, som jeg plejer at kalde mænd, og der er hunden, som jeg plejer at kalde kvinder. Og fordi så har vi ligesom kørt polerne helt op, og så er der alle nuancerne ind imellem. Hannens hjerne er større end hundens hjerne. Den har flere singulære connections, altså enkelt, enten i venstre side af hovedet eller i højre side. Over hos hunden, der har vi flere multiconnected, både på tværs af de to hjernehalvdele, høj og lav og for og bag. Så det er sådan et internet, der kører. Over hos manden er det sådan en pendulfart. Og hvis vi tænker på, hvad hannen er designet til som art, som pattedyr og som menneske, så er han designet til at hunte, hente byttet, nedkæmpe truslen og sørge for, at alt det, der er farligt, at det holdes væk. Og ham, der er hurtigst, størst, stærkest eller smartest, det er ham, der vinder. Det er det, der er hele grundstrukturen i hannens DNA. Så er der det er også det der med, altså the survival of the fittest, ikke? Yes. Ja. Og over hos hunden, hun er designet til at sørge for, at flokken overlever. Hun er designet til, at når han er ude at hunte, så skal hun sørge for, at hendes unger er trygge og safe, og hunden ved siden af, dine unger, de er også trygge og safe, fordi hun ved reelt set ikke, hvornår hannen kommer tilbage. Så hun har udviklet sproget til et af hendes stærkeste værktøjer. Og det er måske en af de ting, vi kan tage med os ind i lønforhandlingerne. Mm-hmm. Fordi hunden har udviklet den her tale til at være hendes stærkeste værktøj til at skabe relationer. For relationerne for hende er lig med overlevelse, når hannen er ude at hunte. Og helt nede i gearkassen, der er hannens fuel, det er at være den hurtigste, største, stærkeste og smarteste. Så hvad der kan få ham frem i bussen, hvad der kan få ham til at stå øverst på skamlen, det er det, der feeder hans system. Og hos hunden, der er det, hun er kodet til, okay, nu har lille August, han har lidt blå læber, jeg giver ham lige en jakke på, han har mindre blå læber nu, okay, så har jeg været en god mor. Så hundens hjerne er designet til at tage eksterne signaler ind, for at få et boost af, så er jeg en god hund. Hannens er, okay, jeg er den største, jeg er den stærkeste, så jeg er en god han. Så det er to vidt forskellige systemer, der kører. Vi har sådan en cirkulær bevægelse over hos hunden, og vi har sådan en enkeltstående pendulfart over hos hannen. Så hannen er designet til at hunte, og vise sig større, og vise sig bedre, og være den øverste på skamlen. Hunden er designet til at sørge for, at flokken overlever, og sørge for, at flest muligt kan have det bedst. Ja. Og det tror jeg faktisk ikke kommer bag på særlig mange. Også når man kigger på arbejdsmarkedet, hvordan mænd typisk bliver behandlet til en lønsamtale eller lønforhandling versus kvinder. Det er som om, at man godt ved, at det er sådan, de to køn er. Fordi mændene bliver faktisk belønnet for at være den her type, som du siger kommer fra biologiens side af. Det her med, at de hunter, de er meget direkte, at de skal føre sig frem og så videre, og de kræver, hvad der er deres, versus kvinder, jamen altså der forventer man også, de er lidt mere kollektive, de skal tænke på fællesskabet, og så er det sådan, jeg plejer at kalde den for dræberen, det er når en leder siger til en kvinde, jamen altså, jeg har ikke nok i budgettet, de andre skal jo også have noget.
Ikke? Og så sidder hun der og tænker, okay. Ja. Ikke? Jo, præcis. Så hvordan kan man integrere det her med kropssprog, for at man ligesom i et moderne, kan man sige, en moderne tid, kan udligne den der noget mere, end hvad man sådan, kan man sige, fra biologiens side er blevet skabt til, eller indeni? Først og fremmest så er der at være bevidst om, at vi er forskellige. Og så er der at være godt forberedt. Når vi godt ved, at der ligesom ligger de her 2 styresystemer, der kører, som vi ikke kan komme, altså vi kan ikke stoppe det, vi kan ikke bypasse det, vi kan ikke sætte det på pause. Det kører, og al vores anden neurologi er bygget oven på det. Så det vil være der. Det er et vilkår. Så at være forberedt på, okay, når man kommer ind i lokalet som kvinde, så er ens helt naturlige innate reaktion, det er at sørge for, at vi har det godt alle sammen. Ja. Og så er det, nej, jeg skal da ikke tage plads. Men at vise med sit kropssprog, okay, jeg tør godt sidde i den værdi, jeg har, og den værdi, jeg er for flokken. Men den skal forberedes, fordi når vi sidder derinde, så går vi automatisk i en lidt mere lukket tilstand, og der går vores hjerne i enten søger vi udvejen, eller også søger vi at nedkæmpe truslen, og så er det, vi kommer ud af mødet og tænker, gud, jeg fik slet ikke sagt eller gjort alt det, som jeg havde håbet på. Så det er at være godt forberedt, inden man går ind i mødet. Træne, stå grounded, træk vejret, sidde, så du rent faktisk sidder med en ret ryg, holde øjenkontakten, holde pausen, efter du har sagt et tal. Det er nogle små markører, der hele tiden kan skrues på, men du bliver nødt til at være forberedt, inden du går derind, for ellers så kører din biologi der rundt i manesien. Ja, hvor den simpelthen tager over, og så kører den på autopilot, og så prøver man at følge med, og så bliver det noget råd. Jeg har hørt nogle forskellige teorier omkring kropssprog og lønforhandling. Og bare negotiation generelt. Og det er det her, der er nogen, der siger, at man skal prøve at spejle sin modpart, eller den, man forhandler med. Hvad er din holdning til det? Altså det er for eksempel, hvis jeg sidder fremad, jamen, så sidder du, hvis vedkommende sidder fremad, så sidder du også lidt mere sådan lænet foran, og hvis vedkommende er lidt mere chill og læner sig tilbage, så gør man det samme. Er der noget af det her, kan man sige, spejling, som man også kalder det? Det er som virker. Og så må jeg lige køre en disclaimer på, inden vi begynder at snakke signal. Der er aldrig et signal, der betyder det samme hver gang. Det er ligesom bogstaver. Altså kropssprog er et sprog. Vi har bare ikke lært bogstaverne i det, altså signalerne i det. Det er ligesom i vores verbale sprog, der har vi også bogstaver. Men et A betyder jo ikke altid det samme. Det kommer an på, hvad det står sammen med. Så det her med spejling, helt klart en god ting. Men vi tager lige biologien først. Ja. For 50% af de neuroner, som vi tænker med, er designet til at spejle vores artsfællers adfærd. Vi er flokdyr. Det er simpelthen et levn fra vores flokdyrs mentalitet. Så vi spejler dem, vi gerne vil være en del af flokken med, og vi spejler dem, vi godt kan lide. Når det så er sagt, så den her klassiske spejlingøvelse, jeg gør ligesom dig, og så rykker du, og så rykker jeg, det bliver for karikeret. Det bliver simpelthen for kongens efterfølgeagtigt, og så bliver det akavet. Så have det som sådan en grundstruktur, at du er et flokdyr, og det er dine modparter også, og I spejler dem, som I godt kan lide at være sammen med. Så prøv at spejle mest muligt, men også sørge for at sætte dig selv fri i det kropssprog, så du rent faktisk ikke sidder fronteret, fordi så låser du også din neurologi til at søge udvejen eller nedkæmpe truslen, men også at kunne vinkle dig lidt, så du faktisk sætter dit eget neurologiske netværk fri til at kunne tænke nogle andre tanker og tænke lidt ud af boksen. Så helt klart, spejl, man gør det med let forsinkelse, gør det i grove træk. Man kan godt spejle uden at være en kongens efterfølger. Ja. Og kropssprog er jo rigtig meget, det er jo ret bredt, fordi altså, en krop fylder jo ret meget. Du har både øjne, du har ansigtsmimik, du har armene, du kan bruge din overkrop, hvis du sidder i et rum og sidder ved et bord. Hvad for nogle 3 ting skal man især være meget opmærksom på, når man sidder i en lønforhandling? Når man sidder i en lønforhandling, jeg vil altid, nu har du et dejligt rundt bord her. Ja. Tak for det. Jeg vil altid være opmærksom på, hvor man bliver placeret på bordet, og hvor bredt bordet er. For når vi sidder fronteret, vi er bare flokdyr. Front mod front, det er en provokation i de fleste flokdyrs neurologi. Så når vi sidder fronteret, så lukker vi faktisk også lidt vores neurologiske evner til at kunne tænke ud af boksen. Og tænke kreativt, og tænke det, vi har forberedt. Så det med lige at sætte sig lidt vinklet, i stedet for at sidde front mod front, og så er det bordet, der afgør, hvor langt vi sidder fra hinanden. Er det så uden for intimsfæren, eller er det faktisk helt inde i intimsfæren? Det afgør bordet. Du har et valg. Så hvor du sætter dig, sæt dig hellere for enden, så I sidder vinklet, så I kan
være mere bevægelige begge to, så det ikke bliver den her stigerkonkurrence, så det ikke bliver den, der kigger væk først og tabt. Altså lidt John Wayne-agtigt. Ikke? Ja. Men et rundt bord, hvor man kan sidde og vinkle overkroppen lidt, og så man også har mulighed for at kigge lidt væk, fordi det er ikke sikkert, at de geniale idéer og svar kommer i den her afstand, som vi sidder og kigger. Ja. For bag på vores øjne, der har vi nogle nervetråde, som går op og stimulerer forskellige centre i hjernen. Og det svar, du skal bruge, det er ikke sikkert, det er den afstand og den vinkel, vi to har imellem os i vores øjenkontakt. Så gå rundt, slip dig selv fri. Men det kan du kun, hvis du vinkler din overkrop og tillader dig at kigge lidt væk. Okay. Så først og fremmest, vid, at du bliver sat på bordet. Det kan faktisk låse dit neurologiske netværk, så du ikke kan tænke de tanker, som du har brug for at tænke. Og så sæt dig selv fri. Du kan altid vinkle dig på stolen. Okay. Du må gerne kigge væk. Du må også gerne trække vejret. Ja. Hvad med hænderne? Jeg synes altid, det er sådan, det kan være lidt tricky, det der med hænderne. Ja. Og især hvis du, fordi der er også forskellige teorier om, altså hvis jeg sidder med sådan hånden over munden, og sådan, eller sådan her omkring halsen, så er det fordi, jeg prøver at beskytte mig selv. Og så tænker jeg også på, altså hvor meget betyder det i virkeligheden, og hvor meget er det noget, man bare selv tænker over? Synlige hænder, altid. Det er et af the go-to signals. Ja. Synlige hænder. Ja. Fordi lige så snart jeg putter hænderne under bordet, hvad sker der så over hos dig? Ja. Så begynder din hjerne trusler og tænke, hvad skjuler hun dernede? Præcis. Og så går opmærksomheden væk fra det, vi har gang i. Præcis. Så have synlige hænder, have rolige hænder, roligt tempo. Brug dine hænder til understregning. Når vi taler om noget stort, så brug det store. Når vi taler om noget, der skal samle, så brug det samlet. Ikke ligesom Trump, hvor vi siger, at vi bliver nødt til at kigge på det hele billede, og så må vi samle. Så bliver vi forvirret op i hjernen, når det nonverbale og det verbale ikke føles ad. Ja. Så have synlige hænder, og gerne også synlige inderside af vores håndled. Det er et af vores sårbare steder, ligesom du siger med struben, og så vores skridt. Det er noget, vores ældste del af hjernen altid vil sørge for at beskytte. Men når vi viser både vores håndflade, ikke sådan en beggar's hand, men når vi viser nogle af de sårbare signaler, så ligger det også forsvaret ned over i den andens hjerne. Ja. Så synlige hænder, rolige hænder, brug dem til at understrege. Og så sagde du det der med ansigtet. Ja. Og især øjnene også, fordi jeg hører fra mange, der sådan bliver lidt nervøs, og det er ikke noget at sige til. Jeg plejer at sige, det er okay at være nervøs til en lønforhandling. Du må bare ikke se nervøs ud, for det kan trække ned. Så hvad kan man gøre for ligesom at træne sig i god øjenkontakt, men uden at det bliver, jeg stiger det i øjnene? Ja. Husk, du må godt blinke, og du må også godt kigge væk. Ja. Så det her med at tillade dig selv, okay, du har ikke tabt John Wayne-konkurrencen ved at kigge væk. Det sætter faktisk både dig selv og den anden fri til at kunne tænke nogle tanker, og kunne sætte jer lidt ud og sige, måske skal jeg lige have et par minutter på den. Så det med øjenkontakten, lad være med at nedstyre hinanden. Det er okay at kigge væk. Ja. Det med ansigtet, du sagde før med hænderne. Du har ikke et behov for at røre dit ansigt, når I sidder i en forhandling. Så lad være med det. Hold dine hænder synlige, rolige. Hvis du har svært ved det, så tag en kop. Ja. Noget, der er tungt. Noget, der giver noget feedback til dit eget system. Ja. Noget trygt. Noget håndgribeligt. Ja, for guds skyld aldrig den der kuglepind. Lad være med det. Eller nuller papiret. Det kan vi have en tendens til, når vi ikke er forberedt. Ja. Fordi så kører vores biologi rundt med os. Ja. Så det her med at være forberedt på, det er sådan, din biologi kommer til at gøre. Ja. Hvad vil du gøre ved det? Ja. Synlige hænder, rolige hænder. Lige snart de kommer op til ansigtet, så ned igen. For du skal ikke bruge det. Nej, så ned med det igen. Ja. Jeg plejer at sige, hvis du gerne vil fortælle noget, så brug dine hænder, og når du er færdig med at fortælle noget, så kram dig selv. Yes. Og det er bare sådan at flette fingrene. Yes. Det er sådan at give dig selv et godt kram. Ja. Også egentlig bare for at berolige dig selv. Lige præcis. Og have dem samlet foran dig, fordi så kan du også rent visuelt, har du dem hele tiden i dit perifære syn, så har du styr på dem. Så kan du ligesom sige, okay, nu fumler jeg ikke, eller nu står jeg og flagrer med mine hænder. Hold dem roligt og brug dem til understregning. Ja. Hvad med smil? Ja. Fordi at jeg kan godt lide, at man smiler til en, fordi det er jo ikke en alvorlig ting. Man kan sige, i virkeligheden så en forhandling jo, det er noget, der skal ende med en win-win. Ikke? Du går med det, du vil have, og jeg går med det, jeg vil have, og vi skal indgå det her partnerskab. Så er der ikke noget galt i at smile. Der, hvor jeg plejer at sige, at det måske skal man lige sådan tænke lidt over, det er det der, altså grin, sådan, og det kommer nok af nervøsitet, det der, det er sådan et eller andet, hvor man sådan bryder ud et eller andet, der er lidt for voldsomt. Igen, det kommer meget ind på konteksten, kommer meget ind på, hvad det er for en rolle, man søger. Det er klart, skal du være eventmanager, gør det måske ikke noget, at du griner højt, men det kan have en betydning, og det har også et signal. Det har det. Ja. Vi har 3 slags smil. Vi har det falske smil.
Det er det på klassebillederne. Sige fisketis, hvor det bare er én streg. Så har vi det ægte smil, det er det, vi kan se helt op ved øjenkrogen her, hvor vi får de her kravetær. Og så har vi det sociale smil, det er der, hvor vi sidder og smiler til hinanden og nikker, og når vi hører noget, vi ikke kan genkende. Jeg vil klart anbefale at have det sociale smil med ind i forhandlingerne. Fordi det ægte smil, det tager ikke skade, men det kan meget hurtigt også blive, nu viser jeg bisser. Ja. Lidt chimpansen, der viser bisser for at vise sin fornemste våben. Ja. Og det kommer vi til, os kvinder, når vi er nervøse. Ja. Og det er der ikke noget at sige til, det er biologien igen. Ja. Fordi at lige så snart der er noget, der er ubehageligt, lige inden vi bliver lukket ud af slusen ned af rutsjebanen, enten den gamle rutsjebane inde i Tivoli, eller vandrutsjebanen ude på bakken, lige der på tippen, der får vi et boost af endorfiner. Det er det samme, vi gør inde i en forhandling. Ja. Og der får vi lyst til at smile, og vi får lyst til at grine for at ryste det her ubehag ud af kroppen. Bruge vores muskler til at få det her ubehag ud af kroppen. Når vi har prøvet rutsjebanen en gang, så ved vi godt, at vi ikke dør. Fordi det er sjovt, og det er derfor, vi kan grine af det. Men det er den samme biologi, der kører os. Når vi gerne vil have det her ubehag ud af os. Vi er ikke sikre på, at vi overlever den her forhandling. Ja. Så derfor kommer vi til at grine. Vid, at det er sådan, at biologien den kører med dig. Og så være rolig og træk vejret. Sid med begge fødder plantet, godt grounded på jorden. Så du også har en hoftebredde, som kan tillade, at du trækker vejret helt ned omkring navlen. Ja. Og så bevare roen på den måde. Ja. Og så tror jeg også, at det her med, at der også gerne må være noget harmoni mellem blikket og smilet, fordi jeg kan godt smile, men hvor jeg er pissebange, ikke? Der må man også lige være lidt opmærksom, tænker jeg på, at tingene godt må være lidt harmoniske. Ja. Og det er noget, som nu viser du mig, at du lige spærrer øjnene lidt ekstra op, og samtidig smiler. Ja. Og det er noget, vi ikke er bevidste om. Nej, præcis. Ja. Når øjnene de kører op og bliver store, så er det oftest et helt naturligt signal på, at vores system har brug for at tage mere visuelle data ind. Ja. Så det kan godt komme, når vi har brug for at få nogle flere idéer ind til, hvordan kan jeg svare dig. Ja. Og det kan vi måske opdage ved, at vi kommer til at tale hurtigere. Vores hænder kommer til at tale noget mere. Vores vejrtrækning kommer til at sidde op i halsen i stedet for nede omkring navlen. Så regulerer vi lige os selv igen. Ja. Og hvor var det, vi kom fra? Ja. Det må man gerne sige. Okay. Og hvad er det så, man kan gøre for at regulere sig selv? I et setting, hvor det er meget, meget professionelt, der er måske rigtig meget på spil, der er måske mange penge på spil. Det kan også godt være, at man er gået ledig i nogle måneder, og man bare virkelig gerne vil have det her job. Men selvfølgelig vil man heller ikke bare sige ja til det hele. Man vil gerne have, at man selvfølgelig også bliver betalt altså på et niveau, som matcher ens professionelt værd. Forberedelsen, den har du selv med som en vigtig del af det, fordi vores biologi, lige så snart vi træder ind i manesien, så kører vores biologi rundt med os. Så en god forberedelse. Og det drejer sig også om at lige lave en power pose, lige inden man går ind. Lige... Ja, power pose. Ja. Virker det? Ja, det gør det. Ja. Godt. Forskere har fundet ud af, at står vi i den her power pose, hoftebredte fodstilling, og hænderne i siden, det kan også være over bag nakken. Hænderne i siden, Superman. Ready to conquer. Yes, lige præcis. Og trækker vejret helt ned omkring navlen, fordi vi udvider simpelthen vores luftkapacitet, når vi står vores i den brystkasse, vores diafragma. Sådan helt lige præcis. Ready. Og vi får mere ilt ind. Ja. Og det kan vores hjerne godt lide. Ja. Det er dens juice. Ja. Så hvis man tager den ind, hvis man tager på... For lige at tage den med powerpose færdig. Forskere har fundet ud af, at står vi bare i den i 2 minutter, så er vi biokemisk mindre stresset, end hvis vi ikke gjorde det. Det hørte du. Så inden en lønforhandling, ind på toilettet, lige lave den der i 2 minutter foran spejlet. 2 minutter. I got this, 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 I got this. Fordi der er jo rigtig mange, der siger, jamen jeg var så forberedt, og så gik jeg ind, så ved jeg bare ikke, hvad der skete. Klappen gik fuldstændig ned. Ja. Powerpose. Powerpose. Inden. Og den kan du også sidde og gøre ind til mødet. Nu sidder jeg med godt grounded fødder, hoftebredde og god bredde på hoften også. Ja. Så jeg også har en rank ryg, så jeg også har masser af plads til at kunne trække vejret. Så jeg hele tiden sørger for, at min cirkulering kører ned omkring navlen. Ja. I stedet for, når vi bliver nervøse, så kommer den til at sidde heroppe. Og så kan vi godt høre det, fordi så begynder vi at hive efter vejret, og så går vores stemme op, og så går det hurtigt. Ja. Men, eller vi falder sammen og begynder at blive mindre, og begynder sådan at lukke os selv ind. Ja. Så grounded fødder, hoftebredde fodstilling. Lige forestil dig, at du har en powerpose med dig. Det kan du sagtens have, selvom du har hænderne på bordet. Og træk vejret ned omkring navlen. For så får du også en dybere stemme. Og en dybere stemme, det er lige med mere ro og autoritet.
Og tempo. Og tempo. Okay. Så det her med, man også siger, det her med, altså fake it till you make it. Exactly. Det er egentlig også bare et lille hack på det, ikke også? Altså det her med, det kan godt være, at du er mega nervøs, men hjælp dig selv på vejen. Lav din power pose, 2 minutter. Sig nogle gode ting til dig selv. Det her med, jeg har forberedt mig, jeg har styr på det her. Så jeg er ikke nervøs for det her. Fordi der er også noget psykologi, der siger, at hjernen kan faktisk ikke adskille mellem sandheden og løgne. Så hvis du siger en løgn til dig selv, så tror din hjerne på det. Så det her med at sige til dig selv, det kan godt være, du ikke tænker 100%, jeg har styr på det, eller jeg har det her 100%, men sig til dig selv, jeg har styr på det her. Jeg kan det her. Jeg er forberedt. Hjernen kan ikke kende forskel på oplevet og forestillet. Ja. Hjernen. Ja. Fordi den får feedback fra kroppen på det oplevede. Selvfølgelig. Så hvis vi skiller de to ting ad, så kan hjernen den kan ikke kende forskel på, om det er noget, du forestiller dig, eller om det er noget, du har oplevet. Det er først, når den får feedback fra kroppen. Nå, jeg løb den tur. Det er ikke bare noget, jeg har forestillet mig. Så det med at sige tallet ude i en powerpose, for eksempel, ude foran spejlet, sige tallet, du gerne vil have, hold øjenkontakt med dig selv, og hold en pause på 3 sekunder derefter. Vær i den. Land i den. Stå med den. Fordi din krop fortæller dig, hvad du selv synes, du er værd, lige så snart du sidder derinde. Ja. Det er kropssprog, det gælder også den anden vej. Ja. Når du kender de her markører, når du kender de her hacks, som du kalder dem, så kan du også tale til din krop, så den performer bedre for dig, når du sidder derinde. Lønstigninger går til dem, der forhandler bedst, ikke dem, der fortjener mest. Siden 2021 har jeg hjulpet kvinder med at tjene over 20 millioner kroner mere om året. Vil du have min hjælp til at tage din løn og karriere til næste niveau, så skriv dig op til en samtale. Linket finder du i beskrivelsen. Pernille, den som jeg også får ret tit, det er det her med, at jeg har ikke lyst til at trappe op til en konflikt. Og det er, hvis det er en chef, man allerede har, eller hvis det er en ny stilling og en ny chef, man tænker, og jeg vil ikke gøre noget for at ødelægge relationen fra starten af. Så man er sådan ekstra påpasselig. Så er der nogen, der selvfølgelig går med til for lidt. Og det er selvfølgelig det, jeg underviser rigtig meget i, og rådgiver i alle de der ting der, og det er også det, jeg hjælper med i kan man sige, forberedelsesfasen, også løbende. Men hvad kan man gøre i forhold til kropssproget, når man også har den her tanke, og det er jo frygt. Det er jo frygt for at trappe op til en konflikt, eller komme til at virke grådig. Det er den, jeg hører hver evig eneste gang. Det er klassisk hundsk. Ja. Det er jo helt klassisk hunden, der ikke vil være mere end de andre i flokken, fordi vi passer jo alle sammen på hinanden. Det er helt grundbiologi i hundens DNA. Fordi hvad er risikoen der? Er det, at vi bliver udstødt? Ja. Ja, godt. Præcis. Den skulle lige eller at vores børn ikke overlever, fordi vi bliver for grådige, og så vil de andre ikke beskytte os. Det ligger så dybt. That's deep. Ja, det ligger mega dybt i os. Okay. Så det, som vi skal mindhacke os selv, meget gerne. Det er, hvad er vores værdi for flokken? Ja, præcis. Ikke hvad er vores værdi singulært, ligesom mændene. Jeg skal bare stå øverst på skamlen. Nej, jeg vil faktisk godt have en 3. plads, men så ved jeg, at jeg har været en god spiller på hele holdet. Ja, præcis. Så hvad er vores værdi for flokken, hvis vi ikke var der? Hvad skete der så med flokken? Det er den, vi skal gå ind med. Ikke, at vi står øverst på skamlen, men hvad vi værd for hele fællesskabet. Præcis. Og det er også noget, som jeg underviser rigtig meget i, det her med branding. Branding betyder rigtig meget, fordi i branding ligger der nemlig også det her med, hvordan kan jeg også sørge for at brande mig på en måde, hvor jeg faktisk er meget tydelig omkring den værdi, jeg skaber for helheden, for hele organisationen, for teamet, for projekter osv. Fordi det gør det alt andet lige nemmere at forhandle, hvis den, man sidder overfor, forstår den værdi, man faktisk skaber. Ja. Men alligevel er der den her frygt. Ja. Og hvordan kan man så håndtere den her frygt, når man sidder i rummet? Ja. Træk vejret. Træk vejret. Ja. Grounding, træk vejret. Og så sørg for, at du ikke bliver låst i den her konfrontation, som vi snakkede om til at starte med. At vi ikke sidder for tæt og for låst front mod front, men at du sætter dig selv fri til at kunne blinke lidt og kigge rundt og tage en pause og trække vejret. Fordi din hjerne kan ikke performe, når du sidder og bliver nedstirret eller nedstirret den anden vej for at vinde John Wayne-gamet. Ja. Og det er jo meget ligesom en eksamen. Ja. Altså det her med, du kan have 2, som har forberedt sig lige meget. De er lige fagligt dygtige. Den ene kommer ud med 12-tal, den anden blackouter. Yes. So what's the difference? Forskellen på, om vi får klappen går ned til eksamen, eller når vi står på scenen, eller i en forhandling, det er ilt. Hvis vi går helt biokemisk til den inde i vores system, det er ilt. Manglen på ilt får klappen ned. Så tilbage til grounded. Træk vejret ned omkring navlen. Det har så
mange gode benefits at trække vejret ned Og omkring navlen. har du nogle gode fif til, hvordan man får styr på sin vejrtrækning? Fordi tit så, jeg kan også godt mærke det selv nogle gange, hvis jeg skal præsentere, selvom jeg har gjort det 100.000 gange. Men jeg plejer at sige, at det her med nervøsitet, det betyder faktisk bare, at du har noget på spil. Ja. Det betyder, at det, du skal til at gøre, er faktisk noget, der er vigtigt for dig. Så der er ikke noget farligt i det. Jeg synes heller ikke, det er et svaghedstegn, at man bliver nervøs. Og sådan, man kan mærke, at vejrtrækning, det går lidt stærkt nu. Men hvad kan man gøre i virkeligheden for ligesom at få lidt styr på den? First of all, det er et vilkår. Når der er noget på spidsen, så bliver vi nervøse. Ja. Igen biologi. Yes. Ja, lige præcis. Ja. Og så det andet, det er, at kropssprog går begge veje. Du kan også tale til din krop. Vi har snakket om grounding, grounded fødder. Vi har snakket, hvis du har høje hæle på, jeg vil klart anbefale, få noget grounding, både under forfod og hæl, når du sidder derinde. Sid, så du kan trække vejret ordentligt. Nu sidder jeg sådan på det yderste af ballen på stolen. Ja, det gør jeg også. Fordi så er det lidt ligesom hunden eller hesten. Jeg kan løfte halen, og det gør, at min ryggrad, nu går vi meget nørdet kropssprog, det gør, at min ryggrad, den er mere ret i det S, den har. Og det gør, at hele vagusnerven, den er ligesom, det er fuld flow. Hvad hedder sådan noget? Ligesom en pendul. Helt fuld flow vandslange. Ja. Fordi hvis vi sidder og falder sammen, så laver vi et knæk på vandslangen, og så får vi ikke de forsyninger op til hjernen, som kan spille os gode. Ja. Så det drejer sig om at være klar over de vilkår, vi går ind med rent biologisk. For vi går ind som biologi, inden vi går ind med vores logiske argumenter og vores fine, trænede ord og alt det her. Det er biologien, der kommer først. Så sæt dig, så du kan være grounded. Sæt dig, så du kan trække vejret helt ned omkring navlen. Du får en dybere stemme, du får et roligere tempo, og du kommer også til at sidde, hvor du sådan tipper bækkenet frem, så kommer du også til at sidde, så der kan være fuld flow af forsyninger mellem hjerne og krop, og det er der, vi tænker bedst. Ja. Træk vejret, så undgår du, at klappen går ned. Ja. Og så var jeg sådan lidt nysgerrig omkring en ting. Kan man udefra ens kropssprog, når man sidder i en lønforhandling, signalere, at mig behøver du ikke at betale en særlig høj løn? Ja. Okay. Det kan man. For lige så snart, at vi begynder at blive usikre, eller i tvivl, eller Yrsa, hun har også mere brug for den end mig, så kommer vi til at kigge væk, kigge ned, hænge i skuldrene, måske hænge i ryggen. Så får vi hele det her kropssprog, der både signalerer over til modparten, okay, jeg har allerede opgivet, og du signalerer det også til dig selv. Så det med at sidde i en stærk power pose hele forhandlingen igennem, det kan du godt en time. Ja. Det kan du godt. Ja. Og sørg for at trække vejret ned omkring navlen. Det gør simpelthen, at du kan blive i ro, og du kan blive i overskud, og du kan blive der, hvor du kan tænke de tanker, du skal. Lige så snart du begynder at gå ud af en tangent, hvor du bliver urolig, så viser kroppen det før, at din hjerne gør dig opmærksom på det. Jeg har faktisk lavet et forløb, hvor vi træner de ægte og analog signaler in real life, og ikke bare ser det i teorien. Jeg har også lavet et adfærdsdesignet bibliotek online, så vi altid kan slå op i det, hvor end vi er. Men at træne det live, når vi ser det, og blive opmærksom på, hvad det er, vi ser, og hvordan vi kan bruge det, det er noget af det sidste nye på hylden hjemme hos mig, som hedder Bag facaden. Det er et 3 måneders forløb, hvor vi hver 14. dag mødes i en workshop på 3 timer, hvor vi simpelthen starter med at træne med vores egne signaler. Hvad er det for nogle signaler, vi signalerer til os selv? Hvad er det for nogle signaler, vi kommer ind i rummet med? Hvad bliver der reageret med i forhold til mit ansigt, mit kropssprog, min stemme? Hvad kan jeg regne med, at der helt naturligt bliver signaleret eller bliver kommunikeret nonverbalt på tværs af bordet, bare ved at sidde her? Så har vi 2 workshops på, hvor vi begynder at kigge på de andre signaler, og så har vi 2 workshops, hvor vi begynder at kigge på samspillet mellem signalerne, for det er lidt ligesom en dans. Det hedder Bag facaden. Okay. Og i forhold til det her, når man sidder i en lønforhandling, det her med at signalere, det er så det modsatte, det her med at, jamen jeg er ikke den, der du skal forhandle ned. Er vi så tilbage i det der med, at den rangryg og god øjenkontakt, og ikke sådan sur, men altså, hvor man smiler lidt sådan, kan man sige, naturligt. Og det er det her med naturligt. Hvad er naturligt, ikke også? Ja. Det er det, der kan være rigtig svært. Ja. Fordi det, der er naturligt for mig, vil være måske lidt sådan fake for dig. Ja, præcis. Ja. Så det her med, hvordan man ligesom holder den her neutrale pose, men hvor man alligevel signalerer, jeg er den her løn værd.
Eller ja, det her niveau værd. Ja, den her rolle værd. Det her ansvar værd. Er der så nogle andre ting, man også skal være opmærksom på? Jeg plejer at sige, at der er den udefra ind, og der er indenfra ud. Jeg vil altid tage den indenfra ud til at starte med. Altså start med din grounding, start med din egen tilstand. Start med at have trænet sig-tallet, hold pausen. Vær i den med ro. Sid, så du rent faktisk kan spille dig selv god. Og når det så er sagt, så har vi også snakket om det her med at have synlige hænder, og kunne sætte sig selv fri med overkroppen, kigge i øjnene, og sidde med en rolig stemme og lytte, og komme med de små nik. Det er de signaler udefra ind, som giver størst mulig troværdighed. Og blive i den. Nu har vi talt meget omkring den, der skal forhandle, men forhandler jo selvfølgelig altid min modpart. Ja. Hvordan kan man så også blive bedre klædt på til faktisk også at analysere den leder, man sidder overfor, som man sidder og forhandler med, og lære sådan afkode de signaler, de sender? Fordi nu leger vi bare, at jeg er til en samtale, en lønforhandlingssamtale, og du er min leder, og jeg siger så et tal, eller ikke gør det. Kan også godt være, at jeg siger, at jeg kunne godt tænke mig noget mere, uden at sige, hvad jeg vil have mere. Hvordan kan jeg så afkode, hvordan du tager det, jeg siger, ud fra dit kropssprog? Vi starter altid med en baseline, og det er der, hvor ansigtsudtryk og tone og kropssprog, det falder, hvad kan man sige, i vante roller, der hvor at vi ikke bruger krudt på at være mere, end vi er, eller mindre, end vi er. Det er ligesom der, hvor vores ansigt, det holder sig neutralt. Det er afvigelserne fra den baseline, der kan fortælle os noget om, hvad der er på spil. Okay. Spændende. Så når du har afdækket din leders baseline, så vil du også kunne se, hvis du for eksempel har en meget smilende baseline, eller din leder har en meget smilende baseline, og smilet lige pludselig ikke er der, så er der noget på spil der. Eller omvendt, hvis det ikke er en smilende baseline, og der lige pludselig bliver smilet, så er der noget på spil der. Og der, hvor at det stikker ud fra baseline, det er der, som kan indikere, hvor du er henne på barometeret. Så det er også noget med timing at gøre. Lige der, hvor det bonger ud, hvor det går væk fra baseline, der er det timingen, der fortæller dig noget om, hvor dit værd ligger. Interessant. Det tror jeg ikke, der er så mange, der tænker over. De mærker måske bare, at situationen bliver akavet, eller jeg synes ikke, det gik så godt. Og men så går man indad. Ja, og så går man indad, uden at tænke på, okay, jamen altså, hvad var det egentlig, der måske gjorde, at tingene blev lidt skæve? Ja, vi er slet ikke trænet til at se og aflæse det, som sker foran os. Og det er derfor, jeg siger, at det er et sprog, som vi aldrig har lært. Vi taler det alle sammen, men vi har aldrig lært bogstaverne i det. Så det er rigtig svært for os at beskrive adfærd, for vi har ikke lært ordene for det. Vi mærker det. Og når vi mærker det, så er det allerede et signal indeni. Ja. Så søger vi indad. Og det er kvinder og hunder et sindssygt gode til. Vi er rigtig gode til at mærke indad. Vi er rigtig gode til at være inde i os selv. Det er der, vi har rigtig stor råderum i forhold til at sørge for, at vores børn og vores flok overlever. Så det er der, som vi faktisk har en dybere fuge, end hannerne har. Så vi søger hurtigere indad, end hannerne gør. Den måde, man kan køre balancen tilbage på, det er at begynde at få ord for, hvad er det, jeg ser. Hvad er det, der sker? Hvad er det, jeg ser? Hvad bliver der reageret på? Er det mig, eller er det dem? Har det noget med det, jeg har sagt at gøre, eller har det noget med dem at gøre? Men før man har ord for det, så kan man ikke rigtig beskrive det. Så bliver det en indre følelse, som bliver sådan lidt, det er nok bare mig. Ja, eller det, som jeg også har oplevet, det er, at kvinder bliver nervøse, og så begynder de at snakke. Og snakke hurtigt. Ja. Og så begynder sådan at retfærdiggøre, og sådan glide tingene lidt ud, ikke? Fordi det bliver akavet det her nu. Jeg kan mærke, han kigger sådan lidt på mig, og jeg ved ikke, hvad det betyder, så begynder jeg at snakke og retfærdiggøre og argumentere. Apropos tilbage til, at hunden har udviklet sproget som sit stærkeste værktøj i forhold til at bygge relationer på. Okay. For at holde hende safe. Så det er helt naturligt. Det er et vilkår, når vi bliver nervøse, eller vi taber tråden, eller vi ikke kan sidde i den længere, så kommer vi til at tale hurtigere, så kommer det fordi det er vores stærkeste værktøj. Ja. Og jeg siger, det er et problem. Altså bare hele den måde, arbejdsmarkedet er bygget på, det er faktisk bygget til mænd, for mænd. Ja. Det er ikke bygget for os kvinder. Det her med performance og konkurrence og altså alle de her ting og bonusser og det her med jagte og sådan nogle ting her. Ja. Det er simpelthen ikke bygget til os. Nej, det er det ikke. Og vi er heller ikke bygget til det. Nej. Vi går i stykker,
De fleste går i stykker i det, hvis vi skal performe på lige fod med hænderne. Ja, præcis. Så det er jo vigtigt, at vi kan man sige, kan fortælle kvinder derude, og undervise dem, og give dem viden omkring de her ting, så de også bedre forstår de her ting, om hvordan biologien er, kontra at skulle navigere i en jungle, som slet ikke er bygget ud fra deres biologi. Præcis. Lige præcis. Spændende. Og der er lige en ting, som jeg kom til at tænke på, og det er det her med at stå i en power pose og være confident. Er jo nemt nok for en confident kvinde, og en kvinde, der måske godt kan lide at stå i en power pose. Men hvad gør hende kvinde, som er måske lidt introvert, som ikke kan lide det der med at stå i en power pose? Det kan jeg ikke. Det er simpelthen for meget. Også i Danmark, vi får det jo banket i hovedet, for vi er små af janteloven. Du skal ikke tro, du er noget. Du skal ikke tro, du er noget. Men jeg skulle til at sige, at den moderne verden er bare bygget anderledes. Det her med, at hvis du ikke bliver set, hvis du ikke bliver hørt, jamen, så bliver du forbipasseret. Og der er også mange arbejdspladser, hvor det handler rigtig meget om performance. Det handler om, altså, jeg kalder det også for branding, det her med at give andre mennesker mulighed for at forstå, hvem du er, og hvilken værdi du skaber. Så hvad råd har du til hende, som er måske lidt stille? Og der er også mange kvinder, der har en meget fin stemme, og som måske også taler lavt. Ikke? Ja. Og det kan måske også sende et signal, som faktisk arbejder imod dem i en lønforhandlingssituation, hvor det handler om at kunne være så confident og så tydelig omkring sin kommunikation, fordi det har en direkte impact på den løn, man formår at forhandle i sidste ende. Ikke? Jo. Selvom man er introvert og søger indad som det primære, og bliver ladet op ved eget selskab og ikke så meget stimuli, så kan man stadigvæk få benefit af powerposen. For det er uanset om man er introvert eller ekstrovert. Det er biologi. Vi får mere ilt ind, når vi står i en powerpose. Det kan man godt gøre ude på toilettet selv. Og man kan også godt kigge i spejlet ude på toilettet til sig selv og sige, jeg er det her værd. Punktum. Ej den. Stå i den. Vær i den. Øv den. For lige så snart du kommer derind, vi talte om det før, så kører biologien der rundt i manesien. Så uanset om du er introvert eller ekstrovert, så virker powerpose. For det er et spørgsmål om ilt. Og ilt er forskellen på, om klappen går ned, eller om du kan sidde der hele mødet igennem fuld power. Så hvis vi skal give 3 råd til det perfekte kropssprog til en lønforhandling, hvad vil det så være? Inden du går ind, powerpose. Powerpose. Yes. Træk vejret helt ned omkring navlen, så at få masser af ilt ind. Kig dig selv i spejlet. Sig det tal, du er værd for flokken, og ej den. Så går du ind, så sætter du dig, så du stadigvæk har mulighed for at lave en powerpose, mens du sidder. Har synlige hænder. Og så sæt dig selv fri til at vinkle overkroppen, hvis du har behov for det. Kig væk, træk vejret, hold dine pauser. Super godt. Og hvis det er, du bliver mødt med modstand, hvad gør du så? Fordi det er jo der, hvor nervøsiteten kommer. Lad os nu bare sige, jamen, jeg kunne faktisk godt tænke mig at få 5.000 kroner mere løn. Og du så som chef tænker, eller siger, 5.000 kroner mere løn? Nå, okay. Så sidder du i din powerpose og trækker vejret, mens han spasser ud i sin biologi og tænker, det er jeg værd. Så ikke noget med at overtolke, eller overforklare, eller modargumentere, eller noget som helst. Fordi nu er vi selvfølgelig over i det verbale, men jeg tænker mere på det nonverbale. Ja, hvil i den. Hvil i den. Og ved, at din biologi vil gå i forklammerøv for at redde den, fordi det er de stærkeste værktøjer som kvinde. Præcis. Det er sproget. Så det er at gå kontra. Ja. Men det er også det, mændene gør. De siger, det er det her, jeg er værd. Ja. Og så lader den stå der, og så tør man næsten ikke at sige mere. Vel? Nej. Så det er lidt den, vi skal låne af ham, at vi må godt sidde i den og sige, jamen det er det, jeg er værd. Ja. Og det er jo lidt, altså man kan sige, I kan gå ind og lytte til de andre episoder, jeg har lavet, hvor jeg gennemgår hele det her lønforhandling med forberedelse og dataindsamling og det her med indflydelse og alle de her ting. Altså det kan jeg gå ind og læse noget meget mere om, eller lytte meget mere til. Men det her, især det her med kropssprog, det er så vigtigt, at man ligesom holder den fra start til slut. Uanset hvad der ligesom kommer af disruptions, uanset hvad der kommer af reaktioner, at man sådan lidt stoic, kan man sige det, sådan rolig. Ja, hviler i den, ejer den, er sit eget værd værdigt. Altså, fordi din krop afslører, hvad du selv synes, du er værd. Præcis. Så den skal du have med dig ind. Du skal have dit eget værd med ind til at starte med, og så skal du vide, hvordan du spiller din egen krop god. Altså, hvordan du taler til din egen krops sprog. Og det er vejrtrækning for, at klappen ikke går ned. Det giver dig også en dybere stemme. Det giver dig også lavere taletempo. Og med det værktøj hele tiden sidde og sørge for at få luft ind.
dybere stemme, lavere taletempo. Allerede der du foran på autoritet. Fantastisk. Super god råd. Og så lige den sidste, som jeg selv har været lidt nysgerrig omkring, det overrasker mig faktisk en lille bitte smule, og jeg ved ikke, om det hænger sammen. Altså det her med kropssprog og udseende i virkeligheden. Jeg læste engang en undersøgelse, og ja, i nyere tid, så kan det måske bare være en reel, man har set på Instagram. Men det her med, at kvinder, der gør mere ud af sig selv, og kvinder, der går med makeup, tjener flere penge. Hvordan lyder det i din verden? Giver det mening? Ja. Ja, og hvorfor? Det gør det, fordi... Og jeg har min egen teori, men jeg vil meget gerne høre din. Helt ned i vores biologi-maskinrum, der er symmetriske dyr, velplejede pelse, lig med stærke gener. Og det er det, som vi tager med os, når vi er velplejede. Vi kan også se det, når hunden begynder at pille ved håret, så er det også ligesom at pleje pelsen. Ja. Hannen kan også gøre det med at pleje sit skæg og pudse pelsen på den måde. Symmetrien, vi ser også modeller. De mest symmetriske modeller, det er dem, der får flest jobs. Ja. Vi ser også de store stjerner. Men undersøgelsen viser faktisk, at forskellen er større hos kvinder, end den er hos mænd. Det vil sige, at kvinder, der gør mere ud af sig selv, får en højere løn i forhold til mændene, der gør mere ud af sig selv. Giver det også mening i forhold til hunderne? Ja. I forhold til biologien? Ja, okay. Det gør det. Fordi at har hun styr på lokkerne og på pelspleje, og så har hun også styr på flokplejen. Og dermed så er hun en større kapacitet for fællesskabet for flokken. Okay. Så hvis hun har overskud til at tage vare på sig selv, fordi det er ikke vores, apropos vores first take, det er ikke at tage vare på os selv først, det er faktisk rigtig svært for hunden. Fordi vores hjerne, den er kodet til eksterne signaler. Okay, så er jeg en god mor, hvis lille August bliver mindre blå i hovedet, når jeg putter en jakke på. Så vi er kodet til at tage eksterne signaler ind og få et bevis på, at vi har gjort en positiv forskel. Så at sætte os selv først, det er faktisk rigtig svært for hunden. Så når vi gør det, så giver vi også et signal på, okay, jeg har så meget overskud, at jeg faktisk prøver lige at se en gang, hvor meget jeg kan tage mig af mig selv. Okay, fordi jeg havde også en lille teori, der hed, at jamen, det er fordi de fleste, der ligesom, altså de fleste ledere derude er mænd, og mænd sætter bare mere pris på skønhed, end kvinder måske gør. Og derfor kunne der måske være noget der med, at det er mænd i sidste ende, der giver de her lønstigninger, eller de her lønninger. Det kan også bonge ud på den forkerte side. Okay. Nu har jeg et eksempel med en, der kom i mentorforløb hos mig, en kvinde fra DTU, som var studerende. Hun studerede robotingeniør. Virkelig brainy. Og hun var gudsmuk. Virkelig. Havde alle de rette former, og hun var storbarmet, og en flot figur, og hun havde lækkert hår, og super smukt ansigt. Og hun kunne rigtig godt lide at gå feminint klædt, så hun gik altid i stiletter. Hun havde altid en lille stram penselskirt på ude på DTU, og hun var altid nedringet, for hun kunne bære det. Altså hun var sådan en, hvor hun bare tænkte, yes, lad mig bare få en brøkdel af det, du har. Men hun oplevede, når hun var inde til eksamener, at hun blev hejlet ned af de her mandlige sensorer. Og det var lidt det, vi kørte vores mentorprogram omkring. Hvordan får vi hende til at performe til det akademiske niveau, hun rent faktisk har, i stedet for, at de dømmer hende på hendes udseende. Så vi gik den anden vej. I stedet for at gå med nedringet, så bad vi hende om at lige få en rund hals på. Ikke en højhals, men bare rund hals. I stedet for stiletter, kondisko. I stedet for formvisende tøj, så have noget, der var lidt mere baggy på. I stedet for at have en stram hestehale, eller stor, flot, loyal manke, så have noget, som var lidt mere styr på, en knold. I stedet for en røde læbestift og de store falske vipper, af med dem. Naturlig mascara på, og måske bare lige en lipgloss. Bare ved at skrue ned for alle de der female signals, så kunne de høre, hvad hun sagde. Ja. Og til alle feministerne, der sidder ude og synger, jeg skal kraftedeme ikke skrue ned for mig, for at andre kan føle sig mere komfortable, eller tro på min viden, på min autoritet osv. Hvad siger du til dem? Der siger, at biologi kommer før bevidst. Så vær bevidst om, hvad din biologi signalerer. Ja. Så det er at være bevidst om, fordi vi går ind på en arena, og han, lige så snart han ser noget cleavage, eller kan se bare lidt ned, så går han i et dyrisk instinkt mode. Og det gør han. Men kan det også godt være en fordel? Kan det være en fordel for en kvinde at shine sig en lille smule ekstra op, når hun ved, at hun skal til lønforhandling med en mandlig leder? Ja, men uden at blive vulgær.
Uden at blive vulgær? Okay. Ja. Så have en rund hals på, i stedet for den nedringede. Okay. I stedet for den store, blanke manke, løst hår, som kan vifte rundt, så lige have en hestehale eller en knold. I stedet for fuld farverig makeup, så bare lige noget neutralt og afdæmpende, men stadig lækker. Man kan godt shine, uden at være plakat lækker. Det kan vi gøre på fredagsbaren. Ja, okay. Pernille, tak. Selv tak. Det har været en kæmpe fornøjelse. Det har det i hvert fald. Jeg er i hvert fald blevet noget klogere i forhold til det her med kropssprog og forhandling. Også bare generelt det her med, også bare det med at acceptere, at biologien taler sit tydelige sprog, før vi overhovedet træder ind i et rum eller åbner vores mund. Ja. Og man kan sige, man kan selvfølgelig være bevidst omkring det og navigere accordingly, eller man kan selvfølgelig sige, jamen det gider jeg slet ikke at tænke på, jeg vil gerne gøre det på min måde, og det er selvfølgelig op til en selv, hvad man vælger at gøre. Ja. Så, men jeg vil sige tusind tak, fordi du har været med i dag, og for dem, der ligesom gerne vil blive kloge på det her, hvor kan de så finde dig henne? I kan finde mig på Instagram på Pernille Slot, der kan I finde mig der, eller på Facebook, Pernille Slot, kropssprogsekspert, og jeg tror også, der står noget med ansigtsudtryk. Og det er ligesom min main, og også på LinkedIn, der kan I også finde mig, det er ligesom mine main plakater. Og der er lige for tiden, der kører jeg det her hold med bag facaden, hvor vi går bag facaden på adfærden og ser, hvad er det egentlig, der trækker adfærden, og så arbejder vi med de her analoge signaler, der er i rummet, i stedet for bare at læse teorien. Det lyder godt. Tak skal du have. Selv tak. Og tak for nu. Husk at følge og like der, hvor du lyttede til den her podcast. Du kan altid skrive til mig direkte, hvis du har brug for min rådgivning på moneytalks.dk, Instagram eller LinkedIn af Nissa Gazep. Tusind tak, fordi du lyttede med.